Æble. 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 Have. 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 Lea. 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 Myre. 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 Ko. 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 Svin. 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 Holde. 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 Bære. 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 Mus. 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 Løve. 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 Æble. Æble. Have. Have. Lea. Lea. Myre. Myre. Ko. Ko. Svin. Svin. Holde. Holde. Bære. Bære. Mus. Mus. Løve. Løve. Rev. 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 Cat. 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 Kanin. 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 Frø. Frø. Frø.
frø. Hest. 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 Vred. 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 Hun. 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 Sue. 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 Ur. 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 Dør. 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 Rev. Rev. Kat. Kat. Kanin. Kanin. Frø. Frø. Hest. Hest. Vred. Vred. Hun. Hun. Sue. Sue. Ur. Ur. Dør. Dør. Klasseværelse. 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 Stol. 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 Etage. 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 Lektie. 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 Bestil. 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 Ven. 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 Studerende. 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 Skrigebord. Skrigebord.
Skrivebord. Skrivebord. Kridt. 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 Blomst. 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 Klasseværelse. Klasseværelse. Stol. Stol. Etage. Etage. Lektie. Lektie. Bestil. Bestil. Ven. Ven. Studerende. Studerende. Skrivebord. Skrivebord. Kridt. Kridt. Blomst. Blomst. Lem. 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 Hånd. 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 Ansigt. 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 Ører. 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 Oi. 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 Nisse. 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 Mon. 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 Fod. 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 Hals. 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 Mad. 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 Læm. Læm. Hånd. Hånd. Ansigt.
ansigt, ører, ører, øje, øje, næse, næse. Mund, mund, fod, fod, hals, hals, mad, mad. Kylling, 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 fisk, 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 fisk. Bøf, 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 brød, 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 brød. Æg, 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 kartoffel, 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 kartoffel. Ris, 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 sukker, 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 sukker. Vand, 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 mælk, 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 mælk. Kylling, kylling, fisk, fisk, bøf, bøf, brød, brød. Æg, æg, kartoffel, kartoffel, ris, ris, sukker, sukker. Vand, vand, mælk, mælk,
Undskyld. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Se. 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 Fortælle. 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 Smuk. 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 Lyt. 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 Komme. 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 Stå. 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 Sige. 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 Undskyld. Undskyld. Vær godt. Vær godt. Se. Se. Fortælle. Fortælle. Smuk. Smuk. Lyt. Lyt. Komme. Komme. Stå. Stå. Sige. Sige. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Efterår. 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 Sæd. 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 Opkald. Opkald. Opkald.
Opkald. Sted. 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 Lave. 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 Tro. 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 Bin. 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 Købe. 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 Væge. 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 Holde øje. Holde øje. Efterår. Efterår. Sæd. Sæd. Opkald. Opkald. Sted. Sted. Lave. Lave. Tår. Tår. Ben. Ben. Købe. Købe. Væge. Væge. Terninger. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Koe. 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 Løb. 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 Spille. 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 Skære. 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 Skrig. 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 Hoppe. Hoppe.
hoppe, hoppe, syn, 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 syn. Takke, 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 takke. Terninger, terninger. Vil have, vil have. Koe, koe, løb, løb, spille, spille, skære, skære. Skrig, skrig, hoppe, hoppe, syn, syn, takke, takke. Have på, have på, have på, have på. Vente, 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 vente. Fangst, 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 fangst. Overskyet, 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 overskyet. Dans, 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 dans. Vask, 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 vask. Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Via. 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 Tegne, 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 tegne. Svømme, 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 svømme. Have på, have på, vente, vente, fangst,
Fangst. Overskyet. Overskyet. Dans. Dans. Vask. Vask. Hold op. Hold op. Vær. Vær. Tegne. Tegne. Svømme. Svømme. Efter. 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 Ned. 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 Vær. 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 Dø. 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 Flyve. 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 Lilla. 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 Ved. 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 Tidlig. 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 Bene. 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 Ud. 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 Efter. Efter. Ned. Ned. Vær. Vær. Dø. Dø. Flyve. Flyve. Lilla. Lilla. Ved. Ved. Tidlig. Tidlig. Bene. Bene. Ud. Ud.
Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. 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 Meget. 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 Kold. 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 Stor. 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 Tør. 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 Fuld. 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 Godt. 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 Igen. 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 Synes godt om. Synes godt om. Direkte. Direkte. Meget. Meget. Kold. Kold. Stor. Stor. Tør. Tør. Fuld. Fuld. Godt. Godt. Igen. Igen. Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Snavset. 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 Lille. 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 Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Purdy. Purdy. Purdy.
Hurtig. Dårlig. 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 Alene. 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 Nu. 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 Ren. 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 Til stede. Til stede. Snavset. Snavset. Lille. Lille. Fedt nok. Fedt nok. Hurtig. Hurtig. Dårlig. Dårlig. Alene. Alene. Nu. Nu. Ren. Ren. I. I. Trist. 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 Sød. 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 Let. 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 Kort. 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 Høj. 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 Bliv. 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 Hårdt. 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 Bevæge sig. Bevæge sig.
Bevæge sig. Bevæge sig. Lang. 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 Trist. Trist. Sød. Sød. Let. Let. Kort. Kort. Høj. Høj. Bliv. Bliv. Hårdt. Hårdt. Ung. Ung. Bevæge sig. Bevæge sig. Lang. Lang. Langsom. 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 Gul. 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 Færdig. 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 Hed. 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 Gammel. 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 Grøn. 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 Sort. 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 Grå. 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 Blå. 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 Farve. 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 Langsom. Langsom. Gul. Gul. Færdig. Færdig. Hed. Hed. Gammel.
gammel grøn grøn sort sort grå grå blå blå farve farve dyr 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 bryst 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 elefant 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 slange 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 delfin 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 våd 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 lav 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 skulder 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 dyr dyr bryst bryst elefant elefant slange slange delfin delfin våd våd lav lav skulder skulder tand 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 tand
knæ, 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 albue, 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 to, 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 tommelfinger, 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 tilbage, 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 mail, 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 tandlæge, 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 læge, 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 arme, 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 tand, tand, knæ, knæ, albue, albue, to, to, tommelfinger, tommelfinger, tilbage, tilbage, mave, mave, tandlæge, tandlæge, læge, læge, arme, arme, politimand, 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 brandmand, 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 familie, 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 farfar, farfar, farfar,
Farfar. Bedstemor. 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 Forældre. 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 Mor. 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 For. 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 Unge. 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 Politimand. Politimand. Brandmand. Brandmand. Familie. Familie. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Forældre. Forældre. Mor. Mor. For. For. Unge. Unge. Tante. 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 Søn. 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 Datter. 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 Nevø. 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 Notesbog. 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 Penalhus. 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 Saks. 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 Blyant. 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 Viskeleder. Viskeleder.
Viskeleder. Viskeleder. Lineal. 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 Tante. Tante. Søn. Søn. Datter. Datter. Nevø. Nevø. Notesbog. Notesbog. Penalhus. Penalhus. Saks. Saks. Blyant. Blyant. Viskeleder. Viskeleder. Lineal. Lineal. Lim. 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 Morgenmad. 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 Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Plade. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Grøntsag. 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 Peber. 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 Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken.
køkken, plade, plade, gaffel, gaffel, kniv, kniv, grøntsag, grøntsag, peber, peber, svinekød, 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 tøj, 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 stoler, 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 nederdel, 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 jakke, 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 skjorte, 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 sko, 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 dyrt, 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 sokker, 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 fodbold, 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 svinekød, svinekød, tøj, tøj, stoler, stoler, nederdel, nederdel, jakke, jakke, skjorte, skjorte, sko, sko, dyrt, dyrt, sokker, sokker, fodbold, fodbold, cykel, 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 cykel,
sport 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 punkt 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 spørg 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 læs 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 prøve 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 lavermad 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 forstå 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 skrive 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 tænke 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 cykel cykel sport sport punkt punkt spørg spørg læs læs prøve prøve lavermad lavermad forstå forstå skrive skrive tænke tænke tale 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 fylde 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 ros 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 ankomme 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 lave om lave om lave om
Lave om. Drikke. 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 Underviser. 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 Tælle. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Svar. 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 Tale. Tale. Fylde. Fylde. Ros. Ros. Ankomme. Ankomme. Lave om. Lave om. Drikke. Drikke. Underviser. Underviser. Tælle. Tælle. Brug for. Brug for. Svar. Svar. Lære. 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 Afslut. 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 Spise. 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 Hvile. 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 Betale. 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 Undersøgelse. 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 Bro. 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 Hugge. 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 Få. Få.
få, få, finde, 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 finde. Lære, lære, afslut, afslut, spise, spise, hvile, hvile. Betale, betale, undersøgelse, undersøgelse, bro, bro, hugge, hugge. Få, få, finde, finde, kontakt, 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 kontakt. Dyrke, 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 maling, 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 maling. Tage, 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 håber, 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 håber. Smil, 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 tur, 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 tur. Skubbe, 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 følge efter, følge efter, følge efter, følge efter. Bekymre, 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 kontakt, kontakt, dyrke, dyrke. Maling, maling, tage, tage, håber,
Håber. Smil. Smil. Tur. Tur. Skubbe. Skubbe. Følge efter. Følge efter. Bekymre. Bekymre. Søvn. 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 Had. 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 Undskyldning. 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 Trøm. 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 Sælge. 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 Låne. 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 Råbe. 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 Kærlighed. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. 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 Søvn. Søvn. Had. Had. Undskyldning. Undskyldning. Trøm. Trøm. Sælge. Sælge. Låne. Låne. Råbe. Råbe. Kærlighed. Kærlighed. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. Trække. Køer. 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 Køer.
dræbe, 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 børste, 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 børste. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Pause. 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 Inviter. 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 Pluk. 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 Kontroller. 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 Passer. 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 Blæsende. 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 Køer. Køer. Dræbe. Dræbe. Børste. Børste. Gå glip af. Gå glip af. Pause. Pause. Inviter. Inviter. Pluk. Pluk. Kontroller. Kontroller. Passer. Passer. Blæsende. Blæsende. Post. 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 Grim. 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 Grine. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Blæse. Blæse. Blæse.
Blæse. Besøg. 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 Sætte. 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 Sende. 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 Ørn. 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 Sure. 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 Post. Post. Grim. Grim. Grine. Grine. At vise. At vise. Blæse. Blæse. Besøg. Besøg. Sætte. Sætte. Sende. Sende. Ørn. Ørn. Sure. Sure. Tyk. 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 Et kors. Et kors. Et kors. Et kors. Sy. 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 Thirsty. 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 Begge. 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 Baglæns. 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 Svag. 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 Rundom. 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 Stærk. Stærk.
Stærk. Stærk. Bag. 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 Tyk. Tyk. Et kors. Et kors. Sy. Sy. Tørstig. Tørstig. Begge. Begge. Baglæns. Baglæns. Svag. Svag. Rundt om. Rundt om. Stærk. Stærk. Bag. Bag. Ret. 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 Sulten. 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 Billig. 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 Røg. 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 Lige. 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 Hul. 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 Låse. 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 Store. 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 Sammen. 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 Ret. Ret. Tynd. Tynd. Sulten. Sulten. Billig. Billig. Røg.
Røg. Lige. Lige. Et hul. Et hul. Låse. Låse. Store. Store. Sammen. Sammen. Roman. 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 Før. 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 Fraværende. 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 Grund. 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 Sejr. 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 Formue. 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 Trin. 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 Pa. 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 Sommerfugl. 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 Tårn. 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 Roman. Roman. Før. Før. Fraværende. Fraværende. Grund. Grund. Sejr. Sejr. Formue. Formue. Trin. Trin. Pa. Pa. Sommerfugl. Sommerfugl. Tårn. Tårn. Gifte. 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 Gifte.
mod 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 bro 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 i live i live i live i live rejse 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 vild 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 ært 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 hemmelighed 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 klar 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 yay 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 gifte gifte mod mod bro bro i live i live rejse rejse vild vild ært ært hemmelighed hemmelighed klar klar jæg jæg ligge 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 stolthed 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 bombe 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 måltid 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 glæde glæde glæde
glæde. Chef. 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 Besked. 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 Blod. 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 Mønt. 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 Kæmpestor. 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 Ligge. Ligge. Stolthed. Stolthed. Bombe. Bombe. Måltid. Måltid. Glæde. Glæde. Chef. Chef. Besked. Besked. Blod. Blod. Mønt. Mønt. Kæmpestor. Kæmpestor. Fængsel. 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 Scene. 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 Stemme. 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 Kyst. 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 Muskel. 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 Tidsplan. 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 Frisk. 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 Helt. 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 Vagt. Vagt.
Wagt. Wagt. Hukommelse. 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 Fængsel. Fængsel. Scene. Scene. Stemme. Stemme. Kyst. Kyst. Muskel. Muskel. Tidsplan. Tidsplan. Frisk. Frisk. Helt. Helt. Vagt. Vagt. Hukommelse. Hukommelse. Dal. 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 Billede. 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 Befrygt. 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 Skov. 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 Eksamen. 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 Fabrik. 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 Kvinde. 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 Myg. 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 Indsamle. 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 Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Dal. Dal. Billede. Billede. Befrygt. Befrygt. Skov. Skov. Eksamen.
Eksamen. Fabrik. Fabrik. Kvinde. Kvinde. Myg. Myg. Indsamle. Indsamle. Helt vildt. Helt vildt. Glente. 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 Knogle. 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 Kontanter. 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 Skal. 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 Hud. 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 Skildpadde. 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 Modig. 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 Bede. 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 Efly. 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 Helbred. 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 Glente. Glente. Knogle. Knogle. Kontanter. Kontanter. Skal. Skal. Hud. Hud. Skildpadde. Skildpadde. Modig. Modig. Bede. Bede. Efly. Efly. Helbred. Helbred.